Jeg starter diskussionen med det. Hvad er fordelen? Fordel, at fordi, at, okay. Fordi homer, de har marihuana. Ja, fordi, at, okay, fordel ved, at homo får kager af regeringen. Fordel er... Jeg får det bedre, hvis de har meget nælsex. Ja, og kager er... Godt mod det. Der er mange kalorier i kager, så hvis man lige har haft en ordentlig bunke analsex, så giver det meget energi. så kunne man godt bruge energi. Ja. Det giver jo god mening. Og hvis man... så kan det være en... Det kan være, at homoerne godt kan lide at bage kagerne. Og det er faktisk en ulempe, fordi at hvis homoer, de kan godt lide at bage kager, ja. men så hvis de får dem, så kan de ikke bage. Så kan de ikke bage kager med. Så det er surt. Ja. Men det er så for homoerne, de ikke kan bage kager med. Det var fordel og ulemper. Hvad er der mere? Ja, så var der noget interessant. Så, ja, hvad vil være interessant ved det? Prøv at midt nu lige dyrke analsex med. Hvis nu det lige får en god banankage der. Ja, det er da rimelig sjovt at se om det. Okay.